Det her, det er en af de bedste ting, vi nogensinde har bygget herinde. Hold kæft, hvor jeg er glad for den her lille farm. Og lille, på de over... Altså, prøv lige se, hvor meget vi lige nakker. Prøv lige tjek min levels hernede. Altså, det er jo helt sindssygt. Ui, der er mange enchantments der. Woo! Prøv lige se, hvor alle de her forskellige enchantments og forskellige shitbuer. Det fede, det er sgu den her chainmail helmet. Vi har også en kiste her fyldt med loot. Alle de her pile, mand. Jeg tror ikke, jeg har filmet det her, men jeg har simpelthen lavet en trappe op. Og en anden ting, jeg også har lavet, det kan jeg lige vise jer lige om lidt. Så et med, at I for eksempel kan se min S-ølle-sværd, den lige pludselig er blevet fuldt ladet op. Og det er der simpelthen en grund til. En anden ting, jeg lige læste kommentaren på, en kommentar på, det var omkring det her. Det skal jeg lige have fjernet, og så smidt noget dirt på her. Der var en kommentar på, at de mener, at det var derfor, at den der golem kunne spawne herop. Så nu prøver vi i hvert fald lige det her. What's up? Som I kan se, så har jeg lige kørt noget rail track hernede, og hvis I er rigtig, rigtig gode til at kigge, så har jeg ikke fjernet den her endnu. Til gengæld, så har vi de her mending gutter, eller ikke mending gutter, det her det er en looting træ, men ja, det kender I selvfølgelig, fordi den så I mig lave. Vi har en infinity, vi har en fortune træ, den tænker jeg var rimelig vigtig at få, og vi har en mending, og det er også derfor mit svær hernede, det har det så godt. Så vi er faktisk rimelig good to go i forhold til sådan nogle fede ting. Og som sagt, så laver jeg bare lige det her off screen, hvor jeg ligesom... Der skal du ikke være. Som sagt, så laver jeg bare lige det her off-screen AFK. Og det er det ikke helt, men... Hvor jeg lige sådan trapper alle de herinde. Fordi der er ingen grund til, at vi hele tiden sidder og leder efter dem. En anden ting, jeg godt lige kunne tænke mig jer gøre, det er for det første like videoen. Og subscribe. Og så skriv ned i comments, hvordan fanden kan jeg skaffe mange emeralds. Sådan early game. Jeg føler stadig, at vi kan blive early game. Fordi den måde, jeg har tradet med dem her på, det er at blive ved med at hugge bambus og træer og pisse lort, replant og... Kæft, det tager lang tid. Det er en sød kat, det her. Prøv at se den. Hey kitty. Wait. Hvordan er I kommet derop? Hvad sker der her? Vent, hvad? Hvordan er det sket? Hvordan er I kommet derop? Nå ja, jeg ved det godt. Det er fordi, jeg har lukket den her låge. Det er rigtigt. Så, ned med dig. Det er fordi, jeg vil prøve at stoppe den her farm for at reproduce mere, men det skete så åbenbart ikke. Ja, går du derned. I dag til gengæld, så har jeg tænkt mig at udnytte det fulde potentiale af vores looting. Svær. Fordi en anden ting, det er simpelthen, at jeg er træt af. Jeg er pisse træt af ikke at have det Elytra. Det vil jeg sygt gerne have. Men vi mangler nogle Ender Pearls. Og derfor har jeg en god taktik. Fordi en ting, det er, at vi kan gå ned og så bare prøve at... Nå, jeg har også lige lavet en... Prøv at se. Det er helt sindssygt, jo. En ting, det er, at vi kan udnytte vores Fortune 3, tage ned i Nether og så hugge en masse af de der... guldblokke, så kunne vi egentlig også bare tage i Nether, og så nakke de der endermans. Inden vi gør det, så tænker jeg faktisk lige at udnytte de levels, vi har skaffet nede i vores farm, og så prøve at enchant mit armor her, fordi at jeg er virkelig irriteret over, at jeg ikke har noget sense armor. Vi tager lige den her chestplate. Det er sgu da fint, er det ikke? Okay. Hjelm. Ja, yeah. Altså, det vil jeg sige, det er sgu udmærket egentlig. Jeg tænker også, at vi lige laver et par golden boots. Fordi hvis vi skal i Nether, så er det godt lige at have et par Nether boots. Så må jeg bare lige håbe, at de får protection eller et eller andet på. Depths Rider 3. Det er faktisk meget godt, er det ikke? Jeg kan altid godt lige at have et eller andet guld piece armor på. Okay, lad mig lige teste. Depths Rider 3. Okay, nu kan vi satme svømme, hva'? God damn. Det skal sgu nok. Hvad satan? Der er en skydergud der. Au, stop. Du kan ikke hurt mig. Jeg har Protection 3 armor på nu. Ej, jeg håber lige, han droppede en trident. Fiddlin, hello there. Planen er simpelthen, at nu fyrer vi simpelthen ned i Nether. Vi tager lige en af de her buer med. Bare lige for at lure en. Jeg glæder mig også virkelig meget til, at vi kommer til at arbejde på det her projekt. Og det er selvfølgelig også en anden ting. Det skal vi snart i gang med. Som sagt, så kræver det sygt mange blokke. Og det er en ting, jeg skal have minet vold meget. Og igen, jeg laver den her livestream, hvor vi kommer til at hugge dem alle sammen. Eller i hvert fald mange af dem. Især når man skal mine i 10 timer, og det er sådan rimelig lang tid. Men det er også derfor, jeg gerne lige vil have lidt flere diamonds, så vi kan lave nogle flere tools. Fordi jeg gider sgu ikke have, der nogen af de der tools, der går ud i løbet af de 10 timer. Og lige nu, det håber jeg virkelig, det er den rigtige vej, vi er på vej hen til. Vi skal hen til det blå biome. Det er der, alle de der endermans, de spawner. Ej, der er allerede to derovre. Helt random, prøv at se. Mærkeligt. Okay, det kan være, jeg lige kan fyre herind hurtigt. Slap. Wow, der var du. Au, for fanden, du får du endelig. Tilbage med den. Ej, det havde været sejt ellers. Tilbage med den. Ej, pis. What? Okay, det var også første gang, jeg skød med en bue. Hey, prøv at se. Kæft, man, så ødelægger lige min sti her. Hvad fanden er det for noget? Okay, der var en der. Ui, hvor mange var det?
3 Ender Pearls. Okay, det er faktisk her, han får se. Men ja, en Enderman, det var 3 Ender Pearls. Det var perfekt. Oh. Kom her hen. Ui. En Ender Pearl mere. Sådan, nu har vi 5. Der er en dernede. Kom her op. Ui. Au. Okay, hvor meget skade tager den? Eller giver den mig? Okay, det skader ikke en skid. Seriøst, armor er så dope. Altså, de står bare dernede og teleporterer frem og tilbage. Kan I ikke komme herop? Der er 2 der nu. Kom nu, skal du bare herop. Skal I begynde at brænde? Tak. Ui. Seriøst, med armor på, så kan du bare nakke dem uden for, for det lille skjul her. Okay, jeg har 16 nu. Jeg ved ikke helt, om det er nok. Jeg kan heller ikke huske, hvor mange der er tilbage. Altså sådan i vores... Jeg tænker bare lige, at vi prøver at løbe tilbage, og så ser hvad der sker. Spørgsmålet er, har vi nok food? Og skal vi lige have et skjold med for en sikkerheds skyld? Det tror jeg vist. Okay, vi har 3 stykker. Det tror jeg okay. Plus de der 2. Ved du hvad, vi har rigeligt. Sådan der, så har vi 19 ejerfinder. Ja, det burde eddermame være fint. Åh nej, det er rigtigt. Vi skal sgu da også have en syg bue. Det har jeg lige glemt. Så. Kæft, for det genialt, vi bare lige kan komme ned her. Altså, vejen hernede skal også lige være lidt pænere, så det ikke bare sådan dirt, diary, piss og lort. Heldigvis så er vi også level 31 lige nu, så vi kan få en helt fresh, god enchanted bue. Okay. Vi har bare sygt mange der. Det er bonesene med, det kan jeg lige så godt egentlig. Okay, så håber vi bare på en syg enchantment. Shit. Kom så. Power EV. Punch 2. Spørgsmålet om, tror I, den kan holde den bue her? Hvad har vi egentlig af buer nedenunder? Nu bliver jeg nødt til lige at gå derned igen. To sek. Okay, den er power. Okay, jeg tager bare lige alle de enchantede med op. Hvis nu vi for eksempel har en power der, punch, kan der unbreaking bøger, eller buer. Unbreaking. Oj, den er god den der, tror jeg. Sådan der. Power EV. Det bliver en power 3 bue det her. Nu prøver jeg bare at smide en masse sammen her. Den koster så rimelig meget den der. Nu kan vi ikke engang sætte de her 2 sammen. Fordi jeg har for lavt XP. Hvad laver jeg også? Nå, vi skal derned en tredje gang. Og så lige nakke noget XP. Okay, level 16. Jeg tror, det er fint nok indtil videre. Kæft, men jeg kommer også lige i tanke om, at vi skal også have lavet vores træfarm på et tidspunkt. Nu når vi alligevel har alle de her bone meals, så skal det bare udnyttes. Og jeg håber med, at der er kommet en ny træfarm, som er meget mere simpel at bygge og meget nemmere. Det er det samme. Kom så. Hvad siger den til det? 7. Giver du overhovedet noget? Nej. 12. 26. Ej, come on. Jeg skal lige op i level 12 igen. Så nu tager jeg lige hernede igen. Kom så. Sådan der. 12. Perfekt. Åh, shit. Kæft, jeg koger, mand. Det er lige meget med at slå den der sammen med den der, fordi at det giver det... What? Okay, jeg er forvirret. Vi har en her. Ej, jeg stod dernede uden grund, så. Vi har også fået glasstykker her, så vi kan få en masse af de der Dragon's Breath. Det er ikke bare... Vi laver sgu bare lige alle ud af det. Okay. Last night of sleep. Kom så. Nu gør vi det fandme. Vi tager sengen med for det første. Og igen, vi har intet at miste. Vi er på vores livs eventyr lige nu. Vi skal fandme bare finde den skide drage, nak den, og så komme videre i vores liv. For hvis vi gør det, så er der større muligheder for ligesom at bygge noget hurtigere, og bygge noget federe, og hvis ikke man flyver frem og tilbage, og hvis vi skal alle mulige steder hen, altså det er bare nemt at komme... Altså, Elytra, det er bare perfekt. Og inden jeg lige sejler alt for langt her, så vil jeg lige være sikker på, at vi faktisk er på den rigtige vej. Så jeg hopper herop, skyder en Ender Pearl. Piu. Det er det. Perfekt. Okay, det er lidt nøjere at travel op i det her, er det ikke det? Okay, jeg tager den lige en anden vej. Vi skal videre. Oh, what? Oh nej. Jeg kommer til at tage alle de her snibbolde. Jeg tror ikke engang, vi har været den her vej omkring. Altså over bjerget her, faktisk. En ged! Ej, hej goat! Vi kører bare skrot over her også. Kæft, de er mærkelige, de her gede her. Vi tager lige vores båd her. Så er vi lige lidt mere secure. Woo! Kæft, hvor det genialt. Ej, nej! Så I det? Det gik i stykker, ligesom in the good old days. What the fuck? Når det, hvis den så falder ned og går i stykker eller et eller andet. Hvordan fanden kan den det? Okay, jeg har faktisk lidt coveren over, om vi måske... Okay, jeg prøver lige at kaste en pearl. Okay, fint. Desværre så er det langt vej nu. Ui. Sygt landskab. Ej. Oh my god. Betyder det, at det bliver nøjere en tur nu? Okay, hvad siger den? Den der vej er stadigvæk. Kæft, mand. Men allerede nu, så er vi altså ret langt væk fra vores hus. Og allerede det er lidt irriterende. Men til gengæld igen, the power of nether. Vi laver bare et portal. Regn. Sne. Regn. Sne. Også en lille by herhenne. En sneby. Ej. Jeg kommer lige i tanke om, vi har jo sgu da speedboat. Alt det her, det er is. Ej, hvor langt er det lige, mand?
Også bare fordi, når vi har Elytra, så kan vi altså virkelig komme langt og alle mulige random steder hen. For eksempel ligesom at prøve at finde en desert, fordi det har jeg bare ikke fundet endnu. Kørte den ikke lige tilbage der? Nej, den der vej. Oi, hey, de her red berries, dem vil jeg gerne lige have nogen med. Kæft, det er smart det her. Vi skal tilbage nu. Okay, spændende. Hvad? Er det her? Hvor var det? Jeg tror, det er hernede. Så jeg lige prøver at kaste ind igen. Ja, det er det bare. Det må være her. Kan vi så lige gøre sådan her? Så markerer jeg lige det der. Ej, det er spændende det her allesammen. For satan, mand. Nej, de ligger her. Jamen, så må det jo være her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu, men jeg markerer i hvert fald bare det her. Kæft, mand, er I klar, eller hvad? Nu skal vi satme bare ned og explore noget. Oj, rolig. Så er det bare med at grave ned af i den her spiral-ting her. Og lige meget hvad, så skal vi bare ned, altså. Og jeg føler, at det her det er altid den bedste vej at komme ned på. Sådan, det er sådan lidt mere safe, og sådan at spirale sig ned, i stedet for bare at dække lige down. Du kan jo i princippet ramme lava. Oj. Ja, vi synes, det allerede ved at være noget så langt nede, at vi kan se noget. Eller fornemme noget. Ah, måske ikke helt endnu. Oj. Nøj. På se. Det er så nøj, mand. Så er det lige så bare sådan en creeper. Get away, creeper labor. Du kan godt skride, kan du. Men sygt nok, vi bare lige graver ned i det her. Eller er det en del af det? I don't know. Sygt, der er en mere der. Puh, her. Okay. Kører den lige lidt mere safe her. Okay, jeg ved ikke lige, hvor safe det her det er, men det er i hvert fald bedre end det andet. Og det andet, det er direkte ned i en creeper. Nej tak, tror bare, vi prøver at fortsætte lidt her. Hvad fed. Er det clay? Oj, så for saten på så her. Nu er vi her fandme allerede, mand. Kæft, hvor er det godt. Oj, nøj. Kæft, mand. We made it. Okay, skal vi risk den, og så bare hoppe ned? Det er også lidt nøjere, ikke? Oj, okay, vi er her. De der små sølvfisken må jeg gerne lige skride. Gå væk, jeg har set jer. I er søde nok. Så er det bare time for exploring. Shit. Hvad er det her? Fandt der et fisk, der bare døde her. Okay, der er library dernede. Oj, var det en creeper? Nej, det var vines. Oj, okay, easy, man. Kæft, det var sgu da nemt at finde. Det var bare lige her. Ej, gå væk, sølvfisk. Jeg skal ikke bruge det til noget. Jeg ved, man kan lave en sølvfiskfarm. Så vil jeg være fjollet. Og nu gør jeg lige det her, fordi der er ingen grund til, at vi har det. Ej, hvor er det godt, det her, man. Det var sgu da rimelig hurtigt, vi fandt det. Respawn point set. Good to go. Kæft, hvor er det lækkert. Double chest. Up on this. Ej, snowball skal vi faktisk godt bruge. Sjovt nok. Hvad er det her? Er det noget herinde? Kunne jo godt være, der var et eller andet smart. Oj, eye armor. Sygt, det vidste jeg ikke, man kunne få. Thorns 1, efficiency 3, power 3. Vi kan lige så godt tage det, kan man sige. Fedt, mand. Okay, så kan man faktisk finde nogle armor trims her. Men så kan man sgu da sikkert også finde det herop, hvis der er en kiste mere. Der. Ja. Eye armor, sindssygt. Piercing 3, bøger. Kæft, hvor er det godt. Nå, det vidste jeg faktisk ikke engang. Det var godt, at vi lige tjekkede. Sætter lige en dør på der, bare lige for en sikkerheds skyld. Okay. Jamen, good to go, tror jeg. Jeg lyser lige lidt op her. Ej. Pas på, flagermus. Okay, er I klar alle sammen? Vi kører sgu lige dem her på først i hvert fald. Okay, nu er det fandme tid til, at vi skal herind i end. 3, 2, 1. Jeg fik lige nøje på. Se. Vi landte fandme et lortested. Godt, vi har vores netherrack. Så for satan alle sammen. Så er det altså full battle time. Det er det, vi har ventet på. Jeg kan ikke høre dragen endnu, men den kommer lige pludselig bare sikkert. Og der er Ender's Wines. Shit, man. Vi har dem her også. Vores snowballs, dem kan vi bruge til ligesom at nakke de her cages med. Nej! Der er vores glass bottles. Godt. Okay, we're good to go. Dem her, de ser lidt nemmere ud at nakke. Ja, prøv at se en kæft, det kan man godt. Okay, jeg burde egentlig faktisk lige lave et lille sådan protection-område. For eksempel lige her, hvor jeg lige kan nakke en masse endermans. Fordi jo flere endermans, jeg nakker nu, jamen altså, jo flere pearls kan jeg lige nup. Så står de bare der. Fordi hvis jeg lige pludselig bliver skudt 80 meter op i luften, så kan jeg lige bruge dem her til ligesom at teleporte mig ned med. Det vil jeg rigtig gerne. Se, nu har jeg 7, så det er perfekt. Okay, vi tager de nemme først her. Sådan der. Vi graver ned. Spiser lige et stykke kød. Okay, perfekt. Kan jeg bruge min enderpearl på ligesom at... Nøj. Okay, den er nakket. Det er godt. Men med den der hen, kan jeg nakke den? Næsten. Okay, vi bruger den her nu. Bruger pilen. Det er fint. Perfekt. Okay, hvad sker der? Kan jeg komme herhen?
Godt. Derhen. Kan jeg seriøst bare gøre det på dem her? Det vil være så sindssygt. Åh, oh, okay, okay. Ja. Den der. Ej. Nå. Okay, sådan. Jeg kan lige komme derhen også. Sådan der. Perfekt. Oj, what? Så endte jeg bare lige her. Lad mig lige nakke nogle flere enders her. Kan jeg lige få et par flere? Det værste er værd. Det vil... okay, jeg koncentrerer mig lige to sek. Åh, oh, shit. Åh, oh, nu. Okay, sygt mange enderpearls. Perfekt. Ej, vi har glemt en bucket of water. Det plejer jeg altid at få med. Okay, det er lidt sketchy, så at jeg ikke har det med. Ui, sådan. Det er meget heldigt, det der. Kæft, det er derfor, man altid skal have en bucket of water med. Oj, den er her. Den er lige der. Okay, den tager dernede nu. Fint. Så kan vi ramme den deroppe. Perfekt. Der er en flue på mit ben. Væk. Se, det jeg godt kunne tænke mig at gøre nu, det er ligesom at komme herned. Tak. Og så lige prøve at se, om jeg kan... Oh, der er en enderpearl. Og så lige prøve at se, om jeg kan bygge noget, så jeg kan tage dens dragon flame. Collect, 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 collect. Nup, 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 nup. Altså, mit mål er ligesom at få fyldt alle de her dragon's breath op. Kan man det? Har den hovedet her? What? Oh. Oh my god. What? Oh, okay, jeg skal væk. Jeg skal væk. Oj, var det det? Sådan der. Nu har vi sgu fuld dragon's breath. Nu kan vi fokusere på at nakke den her. Perfekt. Sidste skud. Oj, sådan. Oh my god. Sindssygt alle sammen. Endelig. Jeg havde faktisk ikke helt forventet, at vi ville klare det i den her episode. Men det gjorde vi simpelthen. Åh, oh, hvor er det virkelig tilfredsstillende. No more dragon. For nu i hvert fald. Og masser af XP. Er I klar? Loads of experience. What's up? Look at this, everyone. Woohoo. Ej, hvor sindssygt, mand. Okay. Vi er level 64. Kæmpe major completion. Jeg tænker lidt, at nu har vi i hvert fald gjort det. Jeg ved ikke helt, om jeg skal hoppe tilbage nu. Og så vente med End City. Den er lige derhenne. Den er sygt tempting lige nu. Ja, jeg har besluttet mig. Næste episode, der tager vi End City for Elytra. Og så når vi kommer tilbage igen, så er alt bare perfect. Jeg risker alle mine levels lige nu. Jeg risker alt. Men vi gør det. Ses i næste episode.